Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Stoneblock. Kan I lide min nye hat? Ham er. Velkommen tilbage. Jeg begyndte at komprimere mine blokke, inden jeg hamrer dem, og så bruger jeg sådan en kombihammer, eller hvad pokker den hedder. Men det man kan gøre, det er, hvis jeg nu for eksempel tager 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stakker af cobblestone, og så er herinde i min inventory trykker på K, mens jeg holder musen hen over dem, så komprimerer den dem. K for komprimere, eller jeg ved ikke præcis, hvad det er. Boop. Og så har den lavet alle de der cobblestone om til en compressed, så i stedet for at jeg skal gå herop og gøre det, så gør den det automatisk, hvis den kan gøre det, ned i dit inventory. Men du skal være inde i crafting table, så højklik herinde, og så tryk på K hernede. Og så når du så hammer dem, så får du så det næste produkt ukomprimeret. Så det der, det var jord, det bliver så sand, og så videre. Og nu skal vi lige... skal vi lige op og lave en ny af dem her. Og så den måde, jeg laver dem på hurtigt, det er bare, at jeg tager 9 pinde, og så masser af de andre. Holder shift ned og trykker herovre, så laver den alle 9. Så tager jeg tom crafting table, så holder jeg shift ned og trækker musen, mens jeg holder venstre knap ned henover, og så putter den dem herop. Sådan. Og så kan vi fortsætte med at få dust og alle de her rare ting her. Og så en fejl, jeg har kommet tæt på gangen, det er, at hvis jeg kommer til at komprimere det i det forkerte crafting-vindue, så det er det ikke så godt. Så hvis jeg for eksempel går herind og trykker på komprimere ved sand, for eksempel, det skal vi have komprimeret, så videre, så videre, så videre, så laver den det om til komprimeret sand på den her måde. Hvis jeg gør det herude med grus, nu har jeg ikke lige noget grus, men så bruger den det her, og så laver den flint til mig i stedet for. Så jeg har pludselig en hel masse flint, jeg ikke havde før, fordi jeg har lavet en dummert. Men det er bare fordi, at jeg vil gøre det her. Jeg kan bare trykke K på dem alle sammen herinde, så komprimerer den det hele. Og så kan du bare dobbeltklik og komprimere, dobbeltklik og komprimere, dobbeltklik. Og så videre, så videre, så videre. Ikke nok efterhånden regne ud, hvordan det fungerer det her. Det er ikke kompliceret, men det gør det bare nemmere at gøre nogle af de her ting her. Så er det blevet komprimeret ned, og så kan jeg bare... det der dust, der, det skulle faktisk ikke være komprimeret. Fordi det skal jeg jo se. Og grunden til, at vi skal se dust, det er fordi, vi skal bruge noget redstone i dag. Jeg tror, jeg vil have lavet sådan, så den her... den kan slå de her gutter ihjel automatisk. Jeg har sat nogle af de her wooden spikes ind, i stedet for, at de bare lander her. Fordi så er jeg sikker på, at de alle sammen kun har et halvt energi. Og så har jeg gjort sådan, så jeg kun kan se dem, og de kun kan se mig fra forsiden. Så det vil sige, når jeg går herom for at putte ting ind i kasserne, så angreb de mig før. Det var ikke så godt. Så det er et par ændringer, jeg har lavet. Og når det er de her wooden spikes, så tager alle skade, indtil de har et halvt hjert tilbage, og så stopper de med at tage skade. Så alting herop er bare et slag. Og ikke en for eksempel en heks, der er kommet ned og står og healer sig selv og sådan noget. Så har jeg sat en kiste op her, så man kan hælde de her lootbags ind i. Og så bliver de puttet ind i den her, og åbnet og puttet ned i den her, som I kan huske sidste gang. Så der er nogle ting, jeg har fundet, vi skal kigge på her og åbne i næste episode. Det er nu. Men for nu vil jeg lige gøre det her færdigt, og så kommer jeg tilbage, når jeg er færdig med at sige. Okay, så har jeg fået sige en hel masse ting. Og så har jeg lige slået alle dem, der var ihjel derinde, der var en del. Og så kan jeg nemlig gøre det her nu. Det kunne vi jo ikke før. Der kan vi kun putte 9 ind i, eller hvor mange der nu er plads til herinde. Så jeg satte bare lige en kiste der. Så nok til det samme princip som sidste gang. Det er bare, lidt nemmere. Men der kommer en masse ting ind her hele tiden. Og der er en masse gode ting herinde. Jeg har kigget lidt i det. Der er chance cubes for eksempel. Det er spændende. Blodet, det kan man bruge som slime. Der var noget... Så der var noget rigtigt slime der. Der var også noget glowstone. Det kan være, vi skal bruge det på et tidspunkt. Mana steel. Der kommer alle mulige gode ting. Draconium, sponges, obsidian... mad, alle mulige ting. I kan se, hvad der er herinde, og der bliver ved med at komme bedre og bedre ting ind. Men jeg har fundet nogle af tingene herinde, jeg tænkte, vi kunne kigge på. Jeg har fundet et med de her hjerter her, så når jeg spiser det, så skal jeg få et orange hjerte mere. Jeps, det var fedt. Så vi får en kage, og kage er altid godt i Minecraft. Så har vi fundet nogle af de her magic beans her. Dem kan jeg vist nok, hvis jeg laver... jeg ved ikke, om jeg skal lave en hoe, eller hvad jeg skal. Kan vi lave en hoe? Sådan der. Jeg ved ikke, om jeg så skal hoe, og så plante den der, det skal jeg åbenbart. Okay, og så skal vi nok have noget bone meal, det har vi herinde, fordi det får vi ud af at sige ting. Og så højreklikker jeg bare, og så genererer den sager, ting og sager. Så du kan faktisk lave en farm ud af det her. Hvis du har egentlig bone meal, eller på en eller anden måde kan gøre det her, så kan du bare blive ved med at gøre det. Du skal bare have en af de der
Magic Bean, fordi du får alle mulige andre ting, så vi får glas, vi får noget terracotta, spruce, et beetroot, noget mere terracotta, et painting, fordi det stod vi lige og manglede, okay, sådan. Men det kan vi gøre med dem her, de er ret fede til det, de der Magic Beans der, dem får vi nogle af nu og da. Bare du har en, så kan du lave en god farm ud af det. Så smider vi bare lige de andre ting herinde i. Men der dukker alle mulige ting op, og vi skal finde en måde at kigge på de der ting på. Men jeg vil først finde ud af at slå dem der ihjel. Så lad os lige... lad os lige af med den der. Så væk med dig. Og så skal vi lige af med det her. Og så skal vi nok også snart til Nether, fordi vi er ved at være der. Så skal lige se. Den der, den er fuld. Og hvad har vi hældt herind? Jeg har hældt en masse jern herind, fordi jeg har fået så meget af det. Det er rigtig fedt. Lad os lige prøve at kigge i den her bog her, fordi... vi kan lave den næste generation af cobblestone generator, hvis vi har lyst til det. Så det kan vi lige starte med. Så skal vi tage den her. Og så skal vi... jeg har fået en af den her... En diamanthakke med mending på, den tog jeg bare, fordi jeg fandt den nede i den her kiste. Og så tænkte jeg, den vil jeg have. Så den tog jeg. Lad os se, hvad er recipe til den her næste her. Cup gen. Sådan. Og nummer tier 2, det er bare jern. Okay. Og den næste, det er guld, men det har jeg ikke lige noget af. Så lad os lige tage den der. Og så sige detect back. Det er noget med min... Questbogen står i en eller anden mode, jeg skal lave om. Det skal jeg gøre på et tidspunkt, men jeg glemte det at gøre det her inden. Så skal vi have diamanter, og det har vi ikke, og vi har heller ikke diamanter til den der mesh der, desværre. Men lad os se, om vi får noget godt her. Storage component, det er så til at pleje den energy sticks. Det er ikke så fedt, fordi jeg kan bedre lide, refined storage. Men det er gode nok til senere hen, måske. Okay, lad os fylde den der op igen. Det kan vi. Jo, det kunne vi godt. Dem der derinde i. Sådan der. Så var der en anden quest. Hvis vi går tilbage, så har vi den her nu. 64 rotten flesh, bones og ender pearls. Lad os se, om vi har fået de ting efterhånden. Har vi nogle ender pearls? Jeg ved ikke engang, hvordan jeg skal søge det herinde. Den er simpelthen så svær at finde noget i, fordi den er så stor, den her kasse her. Der er alle mulige ting herinde. Det kan være, I får øje på noget, I siger, den der, den er helt vildt sej, den skal du gøre noget ved nu. Vi kan også, I ved, når vi finder for eksempel sådan noget iron leggings der, så kan vi tage det ud og smelte det, som vi gjorde også sidste gang. Og der er et par støvler der, det bliver også bare til jern. Der er en hat, unusing, det ved jeg ikke hvad, den kan vi grind. Og den der kan vi grind, hvis vi har lyst til det. Jeg ved ikke engang, hvad det der automatic torch, den går og placerer, jeg ved ikke hvad. Jeg ved ikke, hvad det meste af det herinde det er, så det gør ikke noget. Rubber tree, det får vi nok brug for et tidspunkt. Ender tether. Inventory upgrade kan vi ikke bruge længere. Ja, ja. Nå, men lad os se. Havde jeg nogle ender pearls her? Og det har jeg faktisk ikke. Jeg synes, jeg havde nogle ender pearls. Jeg har fået de her. Det er lidt sjovt. Dem kan vi godt lige kigge på. Det er en slags ender pearls. Okay, så den første her, den blå. Det er den her over. Det er en reusable ender pearl. Undskyld, den røde her. Og den fungerer nøjagtigt ligesom en ender pearl. Boop. Og så har den bare, I kan se hernede, 2000 uses i stedet for 1. Den her, den gør det samme, men den bærer mig i stedet for, at den teleporterer mig. Så hvis jeg vil derhen, så kan jeg gøre sådan, og så flyver jeg derhen. Jeg bliver ikke teleporteret, jeg flyver sådan ligesom igennem luften. Og jeg ved ikke, hvad man skal bruge nogen af dem til. Den der, den røde her, det er ligesom en ender pearl, så den er fed nok. Dem her, de er rigtig cool. Det er en generator, der genererer 107 RF per tick. Så det den svarer til to gode starter, reaktorer, generators. Så vi, når vi skal bruge noget med strøm, så har vi allerede strømmen. Så det var rigtig fedt. Lad os lige smide den der skal ikke derind i. Sådan. For at hælde noget mere af det der ud. Okay. Så det er, hvad vi skal bruge. Så vi skal bruge en eller anden måde at suge de der mob drops op på. Nej, vi skulle først starte med at kigge på, om vi havde en stak af det der, en stak af det der. Og vi har vi virkelig ingen ender pearls? Det kan jeg ikke rigtig tro. Kan vi det? Har vi virkelig ingen ender pearls? Det kan da ikke være... Det har vi åbenbart ikke. Jeg synes, jeg havde gemt nogen et eller andet sted. Ikke? Der er også fået golden apple. Det ved jeg ikke, hvad jeg skal bruge til. Jeg kan desværre ikke smelte det. Jeg har forsøgt... Jeg har åbenbart brugt den ene ender pearl, jeg havde. Det var da weird. Nå, jamen så kan vi i hvert fald ikke løse den quest lige nu. Nå, jeg tror, at jeg vil i Nether lige om lidt. Men først skal vi lige... skal vi lige lave noget her. Vi skal lave 4 af dem der, og så skal vi lave den her klok. Og... Yes, what? Nej. Jeg gjorde det forkert. Jeg skulle kun bruge... nu mangler jeg... Nu mangler jeg 2 redstone.
Skal jeg så virkelig i gang med, så kan jeg se det her. Nej, det gider jeg ikke endda. Okay, det må vente, den der klok der. Jeg ville ellers have lavet en klok her og sat op, men nu kluder jeg i det og lavede den forkerte ting, så det var lidt træls. Okay, men lad os se, om vi kan komme til Nether i stedet for et eller andet sted. Hvor skal vi lave en tunnel her? Over for den her måske. Jeg skal lige have den der væk. Så grave lige lidt herned og laver en... sætter en nether tunnel op. Eller et nether portal. Sådan. Så kan vi få... Kan vi få et stort billede igen, der hænger ned over? Det kan jeg måske ikke. Det er noget med, at det skal være nederst eller sådan noget. Jeg tror nok, den skal være her. Kom nu. Og der har de sgu... Jeg tror, de har lavet om, at den laver kun, hvis der er plads til den. Ja, okay. Pyt med det. Lad os tage den der væk. Lad os gøre plads til en portal her. Og så se, hvor vi kommer hen. Fordi det, jeg skal ind og hente, det er, at jeg skal have brug noget quartz. Fordi jeg vil lave nogle ting, der skal bruge quartz. Nemlig en draw controller. Og det er træls at arbejde uden den. Så nu... ja, det var den der charm, vi har. Den teleporterer os øjeblikkeligt igennem. Så vi skal ikke stå og vente på det der swirly grafik. Men fordi det er første gang, så skal den stadigvæk generere terrænet herinde. Skal vi lige vente, til vi kommer frem. We need to go deeper. That's very good. Okay, godt. New waypoint. Portal. Altid gør det som det første, når I kommer igennem. Så kan I finde ud af alle de andre ting senere. Ja, det er rigtigt. Der er høns med nether quartz chickens. Okay, ham skal jeg ikke slå ihjel, men tag det der. Sådan. Tag noget af det her. Okay. Hvor mange fik I... Hallo? Samler jeg ikke det der quartz op? Ja. Er jeg... What the... Det ryger den her taske her, tror jeg. Der er garanteret alt muligt her, jeg ikke har kunne finde længe. Prøv lige at se, jeg har let efter diamanter og redstone og... Okay, jeg går hjem igen. Okay, lad os se, om vi kan lave den her nu. Tak. Og så mener jeg, at jeg kan sætte den lige der, og så rammer den både den der og den her. Og så kan vi sætte et håndtag på den. Sådan. Og så kan jeg slukke for den, hvis jeg ikke ønsker at aktivere begge to. Det er både godt og skidt det her. Når jeg får mere redstone, kan vi lave en ekstra. Fordi når den sidder her og aktiverer den begge to, det er ikke altid, man har lyst til det. Men nu har vi rigtig meget jern derinde, så det kan vi så godt bare begynde at hælde ud. Så lad os bare aktivere den. Og så bliver det taget ud, og jeg har sat den hop under der. Så alt, hvad der kommer igennem, det ryger bare herned. Automatisk. Så hvis den finder noget, den kan bruge, så tager den det. Godt, lad os prøve at se sådan en... Draw controller, den der. Fordi der skal vi nemlig bruge flere af dem her. Godt, så mere redstone. Jeg laver lige den her, så vi kan sætte den op derhenne, fordi det er irriterende at gå og putte tingene i én ting ad gangen. Sådan. Joink. Og så kan vi gå herhen og sætte den i. Vi kan bare sætte den i herovre, for eksempel. Vi kan faktisk bare vi kan prøve at stille den lige der. Okay, og så lad os prøve at møde nogle af de her gutter. Samle nogle af deres items op. Og så burde jeg nemlig bare kunne dobbelt højreklik her. Ja, se nu der. Så selv ting, der skal i alle de kasser, der er helt over i den anden side. Fyldt inventory. Dobbelt højreklik. Plads i inventory. Fordi den har taget mange af tingene væk. Og nu har vi det her, vi kan smide derind i. Var det smukt. Den har jeg savnet, den der. Okay. Nu skal vi gøre et eller andet, der kan samle de der ting. Der er en enderman. Jeg skal have hans enderpearls. Jeg har to. Jeg fandt to et eller andet sted, som jeg selvfølgelig ikke engang kan huske allerede. Men vi skal bruge nogle flere. Selvfølgelig. Så hvor mange har jeg nu? Fik jeg ikke den der enderpearl? Og det er ikke sikkert, at han droppede nogen, selvfølgelig. Okay. Nå, men jeg gør lige det her, og så må vi finde ud af, hvad vi gør ved den her mobfarm her. Nå, lad os prøve at se, om vi kan automatisere og samle de der drops fra de der monster op. Så hvis vi nu laver noget, der hedder en vacuum chest, der skal vi faktisk ikke engang bruge enderpearls. Så troede jeg, at vi skal have kiste, jern, diamant og pulsating iron ingot. Og det mener jeg, at vi havde nogen af tilbage fra sidste gang. Ellers så har jeg lavet mere pulsating iron. Og så kan vi bruge noget af det. Hvor er mit der jern? Og jeg tror, det ligger oppe i den her.
Ja, se her. Boop. Og så burde vi kunne lave en sådan en ting her. Sådan. Så skal vi have den der, og vi skal lave en af de der. Og jeg mangler selvfølgelig en diamant. Havde jeg ikke taget den? Jeg havde taget den, det havde jeg ikke. Fair nok. Vi laver sådan en der, og så laver vi sådan en der. Hooray! Okay, den der, den smider vi bare derind igen, og så kan vi gøre de... Ikke der. Så kan vi gøre de der større senere. Sådan. Så hvis vi går herhen, og vi starter med at myrde alle dem her, fordi hvis jeg... Jeg skal med have den der væk. Kan jeg så... Ej, jeg kunne få lov til at sætte den der. Okay, den begynder allerede at samle ting op. Hvis jeg så tager derfra og sætter den over, for jeg har flyttet min controller herover. Må ikke vi kan gøre sådan her i stedet for. Og så gør sådan, så jeg stadig kan nå den. Sådan. Og så skal vi have fjernet den her. Det skal vi ikke. Sæt den igen. Og så skal vi have lavet en wrench. Hammer. Crescent. Den der. En tin, tre jern. Okay. Jeg ved, om jeg har noget tin. Tre jern. Det er scrollhjul-udgave, den her. Det er ikke særlig godt tin. Sådan. Okay. Så laver vi den her. Fordi så burde vi nemlig kunne fjerne den der. Nej. Okay. Hvad er det så for en, jeg skal bruge? Nå, men det er også ligegyldigt. Vi siger bare, den der, den siger bare insert. Og den der, den siger extracts. Hele tiden. Så burde den her blive tømt. Altså, nu tager den tingene ud, og så finder den en skuffe et eller andet sted til dem. Se, der røg... Den der. Sådan. Og en fakkel er der der, der skal heller ikke derind. Men hvis jeg nu begynder at myrde dem her... Så de ting, jeg ikke samler op... De ryger nu ind i de her... Kasser herovre, inklusiv de her poser. Og det var grund til, at jeg gerne vil deaktivere den der. Det er sådan, at jeg kan gå herover og gøre sådan der lidt nemmere, uden at skal rundt om den der. Der var nogle enderpearls. Nej, du skal ikke springe i luften. Det vil jeg ikke have. Sådan. Der står et skelet der. Og så når vi får flere diamanter, så kan vi selvfølgelig automatisere det her. Okay? Og så kan jeg bare tage poserne ud herfra og smide ind i den der, eller vi kan automatisere det senere. Men nu er det i hvert fald nemmere at skaffe... det var ikke det, jeg ville. Skaffe ting og lave de her ting her. Så lad os lige skille os af med den. Jeg tror simpelthen, den er ud, fordi jeg kan ikke finde ud af, hvad der ryger ind og ryger ud, og den trælsede mig. Så væk med den. Okay. Vi har ikke fire enderpearls endnu, tror jeg. Hvor mange har vi herovre? Der var en, og jeg har to i kisten. Så skal der være en hernede. Jeg prøver lige at se, om jeg kan skaffe den sidste enderpearl, så vi kommer op på fire. Mens vi venter på den sidste enderpearl her, så vil jeg lige prøve at se, om jeg kan lave en af de her auto-hammers her. Så vi skal bruge to af de der små weighted pressure plates. Så skal vi bruge to af dem her diamond hammers her, fordi man skal bruge en, når man laver den. Boop, og så mener jeg, at den skal have en auto-hammer også. Lad os se, om vi kan... Nej, fordi vi har det hernede, vi laver de her ting. Lad os prøve at stille den her. Boop. Og så skal vi give den noget, den skal hamre. Sådan. Noget dust. Det kan jeg måske ikke. Før den har fået en hammer. Jeg kan stadigvæk ikke give den dust. Hvorfor kan jeg ikke det? Fordi den skal ikke hamre dust. Den skal hamre cobblestone, Alex. Sådan. Så skal den have strøm. Og der har vi jo den her. Der kan jeg så bare shift. Sådan. Og så genererer den 107. RF, som bare racer herind nu, og den bruger 40. Så det er genialt. Så kan jeg bare smide cobblestone ind i den her. Det vil sige, at jeg kan stille min cobblestone generator og lave en mere stille ovenpå. Og så kan jeg sikkert tage... Så jeg kan måske tage det her ud. Måske. Hvis vi går nok sådan der. Og vi tager... Det kunne man egentlig også nok bare have gjort herovre. Jeg kunne højre klikket på den der og sige disable den. Ja, sådan. Så siger vi insert til den der, og extract til den der. Og så smider vi bare cobblestone herinde i, og så vil den stå og lave det om til grusen, putte hernede i. Okay. Har vi så en autosave? Kan vi lave det? Kan vi lave en autosave? Den der. Glas og jern.
Okay, vi skal hente noget med i jern. Jeg håber, der er noget mere heroppe. Det var der sørme. Nice. Okay. Vi skal bruge en almindelig sif først. Har jeg nogen? Jeg tror ikke, jeg har nogen ekstra af dem. Har jeg? Det har jeg vist ikke. Men det kan vi heldigvis lave. Vi skal lige have noget træ. Sådan. Auto sif. Vi mangler selvfølgelig de der. Sådan. En sif. Boop. Bare en af dem er nok. Væk med det der. Så skulle vi have glass panes. Det er det eneste, jeg mangler. Og jeg har lavet glas, så vi skal bare have 6 af dem. Sådan. Så går vi herind. Og så laver vi dem om til panes. Og så kan vi lave den der. Og jeg tror, den gør det samme. Egentligt. Kan den? Den kan ikke forbinde dertil. Så skal vi lave strøm til den der også. Men nu har jeg jo 2, så vi kan bare sætte den der derpå. Så får den strøm, så skal den have den mesh. Og der vil jeg lave et diamant mesh nu. Fordi nu har jeg diamanterne til det. Så vi skal lave den mesh. Det gør man sådan der. Boop. Jeg skal kun have 1. Fordi jeg har ikke ret mange diamanter. Okay, mesh. Og dust. Ja, se. Så siger den dust igennem et diamond mesh. Og når vi gør det, så kan vi få diamond her. Så kan vi nemlig få redstone. Begynde at få surface quartz. Men redstone er det vigtigste, og det kommer vi til at skulle bruge rigtig meget af. Så den kan sådan set bare stå og hygge sig her. Og så kan vi gøre nøjagtigt det samme med at tage en af de der rør der. Og nedenunder og ind i. Og så tænker jeg, at jeg vil lave en kiste ovenover dem, hvor jeg har giver den her for eksempel masser af cobblestone. Så den hele tiden får cobblestone, og den her den hele tiden får dust fra en hopper eller fra et eller andet deroppe. Så det vil jeg lige gøre, og så vil jeg se, om jeg får den sidste ender på. Det godeste, klokken er allerede blevet rigtig mange, det har jeg slet ikke set. Så vi når faktisk ikke mere i dag. Men jeg vil lige vise jer et par små ting, jeg har ændret her til allersidst. Sådan. Den her, den står bare hygger sig selv. Og så herhen, i stedet for at sætte flere kasser op, så har jeg bare opgraderet den her kasse her. Så nu er det en jernkasse. Og den måde, du opgraderer en kiste på, hvis du har det, hvis du nu tager... sådan der, så skal vi også have et stykke jern der. Så kan du nemlig lave opgraderinger fra en type kiste til en anden. Så hvis du har et stykke træ og putter jern rundt om det, så får du opgradering fra træ til jern. Hvis du har et stykke jern med guld rundt om, så får du opgradering fra jern til guld. Og når jeg så højreklikker på den her, boop, så bliver det til en guldkiste, og den har lige så meget plads som 2,5 almindelige kister. Og den her kiste har jeg så her på de her, jeg har her. Der er bare både sat insert og extract på dem begge to. Så hvis jeg for eksempel putter en cobblestone ind i den her kiste her, så finder den her ud af, at den kan bruge en cobblestone, og så smadrer den den og laver den om til grus. Og den ryger så herind, og så enten så ryger den herop, eller herover, fordi den her den kan bruge grus. Så hvis jeg smider cobblestone ind i den her, så vil den der gøre det hele automatisk. Så kan jeg så smide grus derind også, hvis jeg havde noget af det, jeg havde lidt der. Det vil den her over så tage, hvis den kan. Den her, den står og laver grus. Når ikke den har mere grus, så kan den tage det her dust, og så videre, og så videre, og så videre. Så jeg kan bare smide det her ind i, jeg vil have lavet om til ressourcer, og så finder den ud af at hamre det og sige det selv. Og hvis de kommer lidt i vejen for hinanden, så gør det ikke noget. Så i stedet for, det bliver grus, så kan det være, at det bliver så dødt eller sand, fordi det bliver hamret flere gange, før det bliver samlet op af ham her. Så det gør ikke noget. Den skal bare stå og passe sig selv, og I kan se, at vi får ressourcer herinde. Stille og roligt. Den kan ikke sige ting, der er færdige, og den kan ikke hamre ting, der ikke fortjener at blive hamret, hvis det giver mening. Så nu kan jeg bare gøre sådan her, smide det her over i, og så bare AFK, og så laver den det hele om til ressourcer. Den finder ud af, hvad den skal tage. Hvis jeg tager det her gravel ud, så finder den ud af, at der er dust. Så tager den det i stedet for. Og hvis jeg smider noget andet end en cobblestone, der kan hamre os, hvis jeg smider jord ind, så hamrer den bare jorden, og så videre, og så videre. Men jeg vil stoppe for i dag. Jeg er glad for, at du så med. Mange tak for din opmærksomhed. Og så ses vi alle sammen næste gang. Pas rigtig godt på dig selv. Hej hej.